John er Lones forlovede. Flot fyr, ikke? Han er bilmekaniker, men han går og drømmer om at blive teknikeringeniør. Og hvorfor skulle han ikke kunne blive det? Ganske simpelt, fordi han ikke har råd. Han kan ikke selv klare et 3 års kursus, og hjælp derhjemmefra kan han ikke regne med. Men Ungdommens Uddannelsesfond, siger man, hvad med den? Jo, den er der. Men den er i øjeblikket ikke stor nok, og midlerne til den bør øges. Derfor vil Socialdemokratiet have bevilget større beløb til Ungdommens Uddannelsesfond, så økonomiske vanskeligheder ikke bliver en forhindring, når det gælder uddannelse. Selvfølgelig skal John også have sin chance, ligesom Madsen her fik sin. Madsen var ufaglært, men takket være den nye lov om uddannelse af ikke faglærte, så blev Madsen omskolet. Nu er han specialarbejder og gør fyldst som en faglært. Der er mange, der ligesom Madsen er blevet omskolet, og det giver større smidighed i produktionen og større mulighed for fuld beskæftigelse. Derfor vil Socialdemokratiet fortsætte med at skabe mulighed for specialuddannelse af ikke faglærte. Hansen er faglært. Man hører sjældent så meget om ham. Men det er ham og Madsen og 100.000 andre, der ved deres rolige og seje arbejde i hverdagen bærer vort land. Giver os mulighed for at skabe en god tilværelse for alle. Hansen har godt og fast arbejde. Ja, det vil sige nu, for Hansen er gammel nok til at have oplevet 30'ernes arbejdsløshed. Dengang var hver tredje hjem ramt af arbejdsløshed. Nu er det blevet anderledes. I dag har vi bogstaveligt talt fuld beskæftigelse, men den er kommet under denne regering. I 1957 var omkring 10% arbejdsløse, men i 1958 7,5%. 1959 5,9%. Og i 1960 under 4%. Det er resultatet af en bevidst politisk indsats, der særligt blev sat ind over for de dele af landet, der var hårdest ramt af arbejdsløshed. Gennem egnsudviklingsloven er der skabt arbejde til tusinder af hænder. Industrien lægges ud, hvor der er behov for beskæftigelse. Denne linje vil Socialdemokratiet fastholde og videreføre.